Vi er samlet her i dag for at tage afsked med den bestøvlede kat. Den bestøvlede kat. Du er nede på dit sidste liv. Du må gå på pension. Kattebrødre, missesøstre, her er jeres nye familiemedlem. Wow! Jeg er kendt som en held, der intet frygter. En legende. Det her er en menneskepotte. Det der er din potte. Så det er her alværdighed tager hen for at dø. The years start coming and they don't stop coming. Oh, er du en talende kat? Lad os snakke sammen. No hablo danés. ¿Hablas español? Yo también. Ah, ¿de dónde eres? ¿Te gustan las siestas? Jeg taler heller ikke spansk. Du er en sjov en. Hvad er din historie? Min historie? Hvad er det, vi kigger på? En kat har liv. Se her. Se her. Se her. Kat, jeg tror, du har skruet for højt op på varmen. Jeg er løbet tør for liv. Åh, nej. Legenden beretter om en ønskestjerne, om et ønske, som venter på at blive opfyldt. Det må jeg bede om hjælp. Beder den store bestøvlede kat virkelig om hjælp? Altså, siger du, Kitty og Birda? Det ønsker at få mine liv tilbage. Okay, Rotte Fjes, du slipper for at trylle. Men først... Så, rolig nu. Jeg ved, hvad jeg gør her. Hvad? Hvad er det, der er så sjovt? Der er ikke noget, der er sjovt. Yeah. Klar til at få vores ønske tilbage? Mit ønske er, at alting er alene tilpas. Det bør du vide. Din belønning bliver ikke letkøbt. Bestøvlet kat? Guldlok? Guldlok. Okay, lad os få det ord. Uden flere ekstra liv er jeg intet. Når man kun har et liv, får alt en betydning. Fight med banen, tiger! Hey, tag det roligt. Det her bliver sjovt. Jeg er den bestøvlede kat. Ønskestjernen finder du i den mørke skov. Vi træder igennem samtidig. Er I klar? 1, 2, hestesko! Min adler! Hun? Er du i live? Det finder vi ud af!